hedder Caroline, og jeg er friluftsblogger. Jeg er helt vild med naturen. Og nu er det blevet efterår, så nu synes jeg, vi skal gå en tur i skoven. Så kom med ud. Gik altså lige af sporet her. Når du skal på tur i efteråret, så er det faktisk ikke nødvendigt at have det helt store friluftsgarderobe. Du kan slippe afsted med det, du har derhjemme, hvis det er. Et par gode tights, det kan man sagtens komme afsted i her i efteråret også. Inderste lag skal helst være uld. Uld giver god varme og er temperaturregulerende. Og skulle du risikere at blive våd, så kan uld stadigvæk holde dig varm. Et mellemlag med noget fiber eller noget dun. Det her, det er en lækker fiberjakke. Den er tynd og kan bruges som yderlag, hvis ikke der regner. Skulle der nu regne eller komme stærk vind, så er en god jakke til det en rigtig god idé. Den her, den er både vind- og vandtæt, og så er den god lang, så den beskytter på måsen også, hvis man sætter sig ned i skovbunden. Og sidst men ikke mindst, et par gode sko, der både kan tåle lidt sumpet terræn, og så har de et godt mønster under, så du ikke glider i skovbunden. Så hvad kan man lave her i efteråret? Man kan få svampejagt. Så hvad kan man lave herude i efteråret? Masser af ting, men en af mine absolut yndlingsaktiviteter herude, det er klart at tage på svampejagt. Selv har jeg haft størst succes med at finde svampe i sådan noget blandet skov med mosbund. Og det man skal huske, når man tager på svampejagt, det er, at ikke alle svampe kan spises. Derfor skal man bevæbne sig med enten en lille svampehåndbog eller en app. Appene de fås ofte gratis og har sindssygt mange svampe inde i. Den her den har bare 10 spiselige svampe. Og det er snak. Og det gode ved både apps og bøger, det er, at man kan se både de spiselige og så deres, hvad kan man sige, mest lignende svampe, som ikke er spiselige. Det skal man altså med, når man plukker svampe, fordi det er bare ikke alle svampe, som er spiselige. Der kunne sagtens have været noget her. Kom her. Ja, det er godt. Efteråret, det betyder også, at der bliver tidligt mørkt herude i skoven, og jeg tror, at mange måske synes, at skoven er lidt uhyggelig, når der er mørkt, og det kan jeg egentlig godt forstå, men hvis du nu alligevel udfordrer dig selv til at tage ud, når der bliver mørkt, så husk at kigge opad, fordi der vil altid være lysere, og når din synsans ligesom bliver skærpet på baggrund af mørket, så vil du også opleve, at skoven virker anderledes, og du vil høre skoven meget tydeligere, og det er altså lidt af en oplevelse at være herude, når der er mørkt, så det synes jeg helt sikkert, du skal prøve. Så kom ud i efteråret, her er drøndejligt herude, og det kolde vejr betyder også færre insekter og færre folk, så du har det meste af skoven for dig selv. Husk den gode beklædning, det er altafgørende for, om turen bliver rigtig god. Et par tights kan sagtens gøre det, og ellers noget godt uldtøj og en god overjakke, der kan tage imod både vind og vand. Og så et par gode skridsikre støvler, og så er du klædt på til både efterår og gode oplevelser. Kom, Sarko! Jeg glemte at sige farvel.